Mit navn er Jakob Piet. Jeg er uddannet psykolog, og jeg har skrevet en PhD-afhandling om effekten af mindfulness ved Psykologisk Institut ved Aarhus Universitet. På nuværende tidspunkt er jeg ansat ved Dansk Center for Mindfulness ved Aarhus Universitet. Og så har jeg haft et PhD-ophold ved Center for Mindfulness, som er grundlagt af Jon Kabat-Zinn. Så Mindfulness for Begyndere er skrevet af Jon Kabat-Zinn. Og om nogen, så er John garant for kvalitet inden for det her område med mindfulness. Han er pioner i forhold til at brede mindfulness ud i Vesten og gøre det mainstream. Og han er om nogen den bestsælgende forfatter inden for mindfulness-området. Han er en person med 40 års praktisk erfaring med mindfulness. Han har arbejdet med mange forskellige mennesker, også mennesker, der har været hårdt ramt psykologisk. Han har indsigt i, hvad det vil sige at være menneske, og også hvad det vil sige at være menneske, når det ikke er så let. Og han formår at formidle mindfulness til både syge og raske på en måde, som er let forståelig og let tilgængelig. Særlig interessant for dansk publikum, måske fordi, at mennesker i højere grad, måske end tidligere, tager ansvar for nogle andre værdier, blandt andet vores psykologiske velbefindende. Det den her bog kan, Mindfulness for Begyndere, det er for mig at se noget helt særligt, fordi der er publiceret rigtig mange bøger om mindfulness. Men det er ikke dem alle sammen, der er skrevet af en person med så meget indsigt i, hvad mindfulness faktisk er. Jeg vil sige, altså efter at have læst den og siddet og arbejdet med den og har oversat den, det er måske en af de allerbedste bøger, jeg har læst om mindfulness. Så bogen Mindfulness for Begynder, den er bygget op i nogle hovedafsnit. Det den gør, det er, den meget præcist indfører læseren i, hvad mindfulness er. Det første afsnit handler om begyndelsen. Hvad er det, man så at sige skal vide og forstå, når man begynder sådan en mindfulness-praksis og begynder at arbejde med mindfulness, et bevidst nærvær. Efter begyndelsen går den videre til fordybelse. Hvordan fordyber man sådan en praksis? Hvordan bliver man ved med at udvikle den, så kapaciteten og evnen til at være bevidst nærværende, uden at dømme og evaluere, hvad der foregår, så den faktisk ikke bare bliver stabiliseret, men også bliver fordybet og nuanceret. Den sidste del af bogen, som er en vigtig del, den handler så om nogle deciderede guidede meditationer, guidede øvelser, som Jon Kabat-Zinn har udviklet til bogen. Og de er vidunderlige, fordi det er en direkte indføring i, hvad mindfulness er, og de supplerer teksten i bogen på en rigtig, rigtig god måde. Jeg har lyttet til dem, og jeg har også været med til at oversætte dem og indtale dem på dansk, og de er, synes jeg, rigtig, rigtig gode. De er rigtig spændende. Så om nogen vil jeg anbefale, at man starter med Jon Kabat-Zinn.